Hej hej, det er Kasper fra QuickGoing. Jeg vil lige fortælle jer lidt om vores egen ladeboks her, som er vores mest populære ladeboks. Den fås både i 11 og i 22 kW udgave, altså 16 eller 32 ampere. Det er en trefaset ladeboks med 7 meters fastmonteret kabel. Når nu du får den installeret af en elektriker, så vil det se nogenlunde sådan her ud. I papkassen der medfølger alt du skal bruge. Der er vægtbeslag til ophæng, der er ophæng til kablet, og så medfølger der 3 nøglekort, så du kan give dem ud til dem, der har brug for at lade på ladestanderen, hvis for eksempel den hænger udenfor, så alle ikke bare kan gå ind og lade. Derudover så kan den selvfølgelig også startes via app, men det viser jeg lidt mere om senere. Hvis du vil have til at lade med det samme, elektrikerne vil udsætte strøm til den, jamen så er det bare at tage kablet og lige sætte det i bilen her. Og så scanne kortet på ladestanderen. Så lige om lidt, så vil den begynde at lade her, kan I se. Det betyder også, at få minutter efter du har fået installeret boksen af elektrikeren, jamen, så kan du faktisk allerede lade bilen for første gang. Nu vil jeg vise jer, hvordan I sætter appen op på telefonen og alle de indstillinger, I kan styre derfra. Nu skal vi til at sætte boksen op. For at kunne sætte appen op, så skal vi have ladeboksen her i konfigurationsmode. Det gør vi ved at holde nøglekortet på boksen og lade det sidde der et stykke tid. Sådan der, så står der konfigurationsmode her. Og nu vil vi kunne søge efter den inde på Tuya-appen. Når du har downloadet Tuya-appen, så starter du med at gå herop i højre hjørne og klikke Add Device. Så kommer laderen frem. Den vælger du ved at klikke på den, så står den lige og tænker. Så kommer den op her, hvor du skal vælge dit Wi-Fi og indtaste koden til Wi-Fi'et. Så sætter du boksen op sammen med Wi-Fi'et, så boksen kan stå og køre på Wi-Fi'et, og du kan styre den, selvom du ikke er hjemme. Det kan godt lige tage 1 minut eller 2. Jeg var heldig i det her tilfælde. Så klikker vi på boksen igen, og så har vi sådan set sat boksen op. Det tager 30 sekunder og er super intuitivt og nemt. Når du har sat boksen op, så kan du swipe her for at starte boksen med det samme, når kablet sidder i. Du kan også gå herned og vælge Fixed Times. Så kan du indstille, at den f.eks. skal starte klokken 4 i nat og stoppe klokken 7. Du kan sætte det ligesom du vil, og du kan sætte det til, at det skal være et fast loop, så den hver nat starter med at lade klokken 2 for eksempel. Det er super nemt og intuitivt at finde rundt i appen. Derudover så kan du hernede se de opladninger, der har været i Charging Pal. Der vil du se, hvor mange kilowatt der er lavet, og hvad bruger der har lavet i kilowatt. Du har også mulighed for at styre, hvor mange ampere den skal stå på. Der er overall rigtig mange spændende ting, du kan gøre i boksen. Men det vigtigste, det er start og stop her, både med fixed times og med de normale bare start og stop. Det er det, du kommer til at bruge mest. Det andet, det er usandsynligt, du bruger det, men du har muligheden. Hvis du har fået gang i boksen og er i gang med at lade den, og så opdager, at den lader med meget mindre end de opgivet 11 kW, så er det i rigtig mange tilfælde, fordi at bilen går ind og begrænser det, enten via en kilowatt-begrænsning eller via en max ampere. Jeg har en Polestar 2 her bag mig, og der kan man sætte op, hvor mange ampere den max skal lade med. Da jeg hentede den, der stod den til max 6 ampere, så derfor så står den kun over på ladeboksen og lader med 4 kW. I det her tilfælde, der har jeg en 16 ampere 11 kW boks, så hvis jeg skruer den op på 16 ampere, eller helt op på 32 her, så vil vi med det samme over på boksen kunne se, at den begynder at lade hurtigere.